Ja, til alle jer nybegyndere med robotklipper, så er der altså en lettere måde at lægge kabel ned på, det er den her. Og det skal cirka ligge 20 cm herfra, og så der, hvor I vil have det klippet til. Det må jeg sige, så være til at overkomme. Men jeg kan ikke holde kameraet og så slå pløkker i samtidig. Så jeg må lige slukke. Og I kan se, det gamle kabel, det går kun, der slår den kun hertil. Så nu rykker jeg den et stykke ind, så jeg er fri for at gå ud med trimmeren for at slå det der. Og så kan man se, efter 4 år, der sidder så en pløk her. Ikke? Og der er det simpelthen, jeg tror det er 2 cm nede. Hvis ikke det kan gøre det. Ja, det er nok 2 cm nede i jorden nu. Og jeg har lagt den ovenpå, ligesom jeg har lagt den anden der. Ja, så skal jeg til at samle det her kabel. Og jeg har så lige været inde og hente loddekolben, og så skal vi lige have barket den her af. Det er så en med mange tråde i, og den skal jo så have den længde her. Og så skal vi have en, hvor det bare er en kobbertråd. Men det gør ikke noget, det virker lige godt af den grund. Og så skal vi lige have et stykke krympefleks på. Og det sætter vi på. Den her, fordi så kan det komme væk fra lodningen, fordi ellers så risikerer man bare, at det kryver lige pludselig, og så kan man ikke få det på. Det er jo så spændende, om loddekolben er blevet varm, eller ledningen ikke dur. Den er sgu varm. Der kunne jeg da brænde fingrene i hvert fald. Nå, den er bare ikke varm nok. Så. Og de der to, der løber her, de skal løbe parallelt med hinanden. For så kan græslåmaskinen køre hen over dem. Og så køre rundt om det bed, jeg har. Jeg tror lige, vi laver den anden, mens loddekolben bliver varm. Oh, der var vi ikke glemme krømmeflæsen. Så skal man jo til at skille det af igen, jo, hvis man glemmer det. Så. Så prøver vi. Ja, sådan blev varm. Så er den ene lodder.
skal vi lige have krømpet. Så skal det bare ned i jorden igen. Så kan man jo måske nok se, den lyser grønt derinde. Og når jeg så skrubber den ind, så lader den sig igen. Så lyser den rødt. Ja, jeg ved sgu ikke, om man kan se det.